55%, jamen det er den lukkerate, en af vores kunder han har ramt. Udover det, jamen så omsatte han for 480.000 kroner på bare et enkelt måned. Normalt i coaching space og det her online verden, der siger man, at en god lukkerate ligger på de her 20-25%. Så hvordan har vi formået at ramme 55% lukkerate for kunden her? Og det var ikke fordi, han var en verdensklasse sælger. Forskellen var, at når han mødte sin lead på et møde, jamen så havde hans leads allerede truffet en beslutning, og den beslutning var, at de gerne ville i gang. De var ikke skeptiske, de havde ikke tusindvis af indvendinger, og de var sådan set klar over, at det kostede penge, og klar over, at jamen, det er det her, jeg gør. Og den her video viste præcis, hvordan han gik fra at kæmpe med de her skeptiske leads, masse indvendinger, til at forvente skuden, og til at opnå det her lukkerate på 55%, men også sidde med leads, der var glade, der var mere klar på at komme i gang, og der allerede havde truffet en beslutning, inden de var på samtalen med ham. Og det system, vi brugte, er noget, jeg kalder Expand Blueprint. Det er sådan set bare et økosystem, der konverterer dine leads, så de allerede er klar på at tage en beslutning, eller klar på at komme i gang, før de overhovedet tager et kald med dig, eller før de overhovedet møder dig første gang på et møde. Og hvis du ser med i slut, jamen så har du den præcise fremgangsmetode i forhold til, hvordan vi gjorde for ham, som du kan implementere ind i din egen virksomhed. Og så kan det være, at du er fri for at jage de leads her, men leadsene faktisk kommer til dig, skriver til dig og begynder med at møde op på salgskald, hvor de allerede har truffet en beslutning om, at det er det her, jeg gør. Så det næste step for dig er sådan set bare at vise, at du kan hjælpe dem derhen, hvor de gerne vil. Men for at forstå ligesom den her fremgangsmåde, vi har gjort for ham, så bliver du nødt til at forstå, hvordan den gamle metode sådan set fungerer, og sikkert også den metode, du bruger. Så lad os komme i gang med det. Okay, så grunden til, at du ser den her video, det er sikkert på grund af to ting. Den ene ting, jamen det er, at enten så får du allerede en masse møder ind i din kalender. Men de her møder, jamen de har tonsvis af indvendinger. De er svære at lukke, og så er din show rate sikkert heller ikke lige så god, som du gerne vil have den. Eller også, jamen så er du ekstremt svært ved at booke møder. Og de her to ting, jamen så dumt som det lyder, så hænger de faktisk sammen. Fordi selvom du booker en masse møder, har en masse samtaler, jamen så betyder det ikke, at du tjener mange penge. Og grunden til at sige det, det er fordi, jeg selv sidder i præcis samme situation. Jeg har selv siddet og arbejdet for en del coaches efterhånden, hvor jeg skulle sidde og sælge for dem. Og jeg havde nogle gange 16 møder om dagen. Og ud af de 16 møder, jamen det kan være, en ud af de her 16 møder var kvalificeret eller mødt op. Så selvom de havde tonsvis af møder, selvom vi brugte tonsvis af penge på annoncer, jamen så var leadsene så ukvalificerede, eller de mødte ikke op, eller de var langt fra, hvad vi ligesom drømte om. Så det fungerede bare slet ikke. Og til dig, der har ikke booket nogen møder endnu, jamen det er heldigt, du ser den her video nu, inden du ender i samme situation, som jeg har siddet i de sidste par år, i forhold til, at jamen, vi havde en masse møder, vi havde en masse annoncepenge, pengene blev brugt, men profitten kom bare aldrig, fordi den måde, vi kørte det på, jamen, det fungerede bare ikke. Og det er også derfor, jeg laver den her video her, fordi den gamle metode, den fungerer ikke længere. Ja, nu som så, uden at brænde en masse penge af på strategier, der ikke virker længere. De her strategier virker ikke længere. Og hvad er det for en strategi, jeg snakker omkring? Du kender den sikkert allerede selv. Det jeg kalder den traditionelle måde at sælge på. Det at starte med, jamen der har vi en annonce. En annonce, den kan blive kørt på Instagram, den kan kørt på Facebook, den bliver kørt på alle mulige forskellige platforme. Og den eneste mening med den her annonce, jamen det er sådan ind til en hjemmeside. Nu har jeg bare taget en screenshot af helt tilfældig hjemmeside, men du har sikkert set den før, der hvor det er, at man kommer ind, får lov til at skulle se en video, men før man skal se den video her, jamen så skal vi have nogle oplysninger. Og det var pisse smart der, fordi vi får oplysninger på vores leads, vi får mulighed for at kunne ringe til dem, vi får mulighed for e-mail, vi får mulighed for at kunne bruge deres oplysninger til rigtig, rigtig meget. Men først og fremmest, det skaber et problem, der er friktion. Det sker så mange gange der med, at folk de kommer ind, de kan se videoen, de skal sende sig op til oplysninger, men så overgår de ikke lige nu her, og så kommer de væk fra det, og kommer aldrig til at gøre det. Så du mister både en masse leads på det. Men det kan også være, at de sætter sig til at se videoen, men de ikke har tid til at se hele videoen lige nu her, så de ser den senere. Ellers, jamen så bliver de ringet op af en mødebooker, og den mødebooker her, eneste job er jo for at booke dem på et møde. Og det er pisse smart der, fordi du får mulighed for at snakke med de leads en til en, men problemet er bare, at det er en død måde. Alle gør det på den samme måde. Alle bliver forventet at blive ringet op til, og folk gider ikke snakke med en mødebooker. Folk gider ikke snakke med dig. Folk vil gerne selv have mulighed for at kontakte dig, når de selv føler, at de er klar. Det er den måde, man gjorde det på i 2021. Og så booker man et møde, eller så får du booket et møde, ringer til dem, de bliver booket ind på møde, fordi det er ligesom den eneste vej, de kan se sig ud af det.
De kommer enten på mødet, hvor de har mange indvendinger, og du lukker dem på rigtig, rigtig mange indvendinger, samarbejdet bliver ikke det bedste, eller også, jamen så møder de ikke op, eller også, jamen så forsvinder de helt ud af det, og kommer aldrig op på mødet. Og alt der, jamen det var fucking smart i 2021, som jeg sagde. Men i dag er sandheden bare, at folk, de bliver spammet med annoncer. I går, der var jeg ude fysisk, sammen med min kunde, og hun har en masse, holder live-event, og på det live-event, der snakker omkring, at fuck, var der mange annoncer, der bare blev spammet ud af. Og folk er trætte af sine annoncer. Folk er trætte af at høre det samme klang igen og igen. Og jeg forstår dem sgu egentlig godt. Fordi alt det handler omkring, det er at prøve at sælge de sidste mange år. Det eneste annoncerne, de har gjort, det er at prøve at sælge dem ind på den her, og så bliver man tvunget gennem der. Og det eneste, det handler om for coaching sidste ende, jamen det er for at få et møde, så de kan tjene nogle penge. Det er det eneste, det handler om. Man bliver spammet med tilbud. Folk er mere skeptiske end nogensinde før, og det er sgu med god grund. Så lad os lige prøve at brække det hele lidt ned. Altså lad os sige, at du kører den metode her. Lad os sige, at du gerne vil ud og tjene 200.000 kroner i måneden. Jamen, og de produkter, de koster de her 20.000 kroner. Meget standard. 20.000 kroner er ligesom meget standard at sætte sin pris til. Det du skal gøre, det er, at du skal sælge 10 forløb, før du kan tjene 200.000. 10 gange 20.000 giver 200.000. Den gennemsnitlige lukkerate er 20%. Det vil sige, at du skal have 50 salgsmøder i måneden for at lukke 10 kunder. Det er lidt over 2 hver dag. 2 møder, du skal, eller lidt over halvanden møde, du skal have hver dag, for ligesom at kunne lukke de her kunder. Og til at starte med, jamen der er det måske meget nemt. Du siger 50 møder, det er ingenting. Det kan da sagtens klare på en måned. Men næste måned, hvad gør du så, når du har 10 kunder, du skal levere den service for? Samtidig med det, så har du 50 møder i kalenderen. Og samtidig med det, så vil du også gerne have tid til din familie. Du vil også gerne have tid til at kunne gå ud af det sjovt. Det er jo ikke grunden til, at du startede en virksomhed, var sikkert for at få mere frihed, for at få mere tid, tjene flere penge. Du var ikke for at sidde fastbundet til at kunne sidde og tage møder dag ud og ind. Men det er det, metode her, den bringer dig op på. Den kommer til at gøre, at du sidder og tager møder dag ud og ind. Og det er lidt det her hamsterhjul, man bliver fanget i. Du bliver fanget i det her endeløse loop, hvor du sidder og tager møder hele dagen. Og så skal du stress over den service, du skal levere for dine kunder, fordi du knap nok har tid til det, fordi du sidder og tager møder. Og det hænger bare ikke sammen. Det gør det simpelthen ikke. Og det kunne vores kunde også godt se. Han har siddet fast i det her i alt for lang tid. Og hvis han bare slukker annoncerne, jamen så tjener han slet ikke penge. Og hvis han ikke tjener nogen penge, jamen så er vi tilbage fra scratch. Så lige snart han slukkede sine annoncer, tjener han nogle penge. For den eneste måde, han fik kunder ind på, jamen det var igennem hans annoncer. Så hvad var det faktisk, vi gjorde for ham? Det vi stoppede med at gøre, det er, at vi stoppede med at prøve at sælge til hvem som helst. Vi solgte kun til folk, som faktisk henvendte sig til ham. Og du sidder sikkert og tænker, hvordan fanden gør I det? Jamen, den måde vi gør det på, det er, at dine kunder, jamen de er først og fremmest, så er de blevet klogere, end du tror, og kan se lige igennem dine salgstricks. Alle hader at blive solgt til. Lige sådan en telefonsælger ringer til dig, så hader du nærmest at snakke med, fordi du ved, at de er der kun for at sælge. Det samme er den gamle måde, man ligesom kørte på. Det eneste, det handler omkring, det var salg. Og før nok, du skal tjene penge, du skal have dine penge. Det er ikke det, jeg siger, du ikke skal. Men du kan gøre det på en anden måde, hvor det er, at det føles som om, de ikke bliver solgt til, men de faktisk henvender sig til dig, frem for at du henvender dig til dem. Og når du gør det som alle de andre, jamen så mister de bare tilliden til dig. Altså du gør præcis det samme, som man gjorde det i 2021. Præcis det, som alle andre gør, og præcis det folk, de er blevet trætte af. Og det er at blive solgt til hele tiden. Så selvom de har på et møde, jamen så starter du bare samtalen med at skulle overbevise dem omkring, at du kan hjælpe dem. Og du skal overbevise din leads om, at du ikke er ude for at snyde dem, og de faktisk skal stole på dig. Og det er fandme irriterende at bruge meget tid i sin samtale på at bevise dem, at hey, jeg har faktisk for at hjælpe dig, ikke for at tage dine penge. Men løsningen på alt det her, det er at opbygge et økosystem. Så er jeg sikkert tænker, hvad er et økosystem? Jamen et økosystem, det er det, der gør, at vi sikrer os, at vores leads, de stoler på det, før de er på kald. Vi skal også sikre os, at de forstår, hvordan du hjælper. Hvordan du kan hjælpe dem, før de er på kaldet. Og så skal vi sikre os, at de kan forstå, hvor du hjælper dem hen. Så lad os sige, at du hjælper en anden coach, som sidder fast på 10.000 kroner om måneden. Jamen med din service skal hjælpe dem op på 50.000 kroner om måneden. Det ved de, når der kommer på kaldet. De ved præcis, hvordan du hjælper dem. Altså hvilken service du tilbyder. Og så ved de, at de kan stole på dig, fordi de har set dine videoer. Og har fået dem til at sige ja til de her 3 ting, jamen så er din lead klar til at blive solgt til. Fordi de er klar over, at du kan hjælpe dem hen til deres næste niveau. Men hvordan gør man så det? Jamen først og fremmest, stop med at fortælle dem, hvad de skal gøre, og vis dem, hvordan de gør det. Stop med at fortælle, hvordan man tjener penge. Stop med at fortælle, hvordan de skal gøre det. Men vis dem i stedet for, hvordan de skal gøre det. Vis dem, hvordan de kan ud og tjene 20.000 kroner mere. Vis dem, hvordan de kan tabe 10 kilo. Vis dem, hvordan de kan ændre deres mindset, så det er, at de går fra at sidde fast i den samme rutine hver dag, til de faktisk kommer hen til at være den person, de gerne vil, så de opnår deres mål. Vis dem, hvordan de gør det. Og start med at lave content. Content, som de bliver nysgerrige på. Content, som gør, at de bruger tid med dig, og ser, at du faktisk kan. Forestil dig, at du kan lægge en video op, lægge en YouTube-video op, der er, folk ser igen og igen og igen.
så bruger de tid med det. De bruger 10 minutter, et kvarter med dig, uden du selv sidder og bruger tid med dem. Men de føler, de bruger tid med dig, fordi du giver dem værdi ud, de lytter på dig. Og de føler, at det du siger, det kan faktisk hjælpe dem. Og når de forstår præcis, hvordan du kan hjælpe dem, og de føler sig klar, jamen så rækker de ud til dig. Og det kan godt være, at nogen tager en uge, nogen tager et måned, nogen tager 6 måneder, før de rækker ud til dig. Det er ligegyldigt. Men når de er klar, rækker de ud til dig. Og lige snart de er klar, lige snart de rækker ud til dig, jamen så er det her, du kvalificerer dem, før de er oppe på kaldet. Fordi det der også er med den gamle funnel, det er, at du ikke har mulighed for at kvalificere dem, før de hopper på kaldet. Vi kan sætte nogle spørgsmål op, de skal svare på, ja, men folk kan svare, hvad de vil på de her spørgsmål. Men i det, du har mulighed for at skrive med dem, i det, du har mulighed for at kvalificere dem i en samtale, hen over noget tid, der gør, at de stoler på dig, der gør, at du kan se, hey, du er faktisk ikke det rigtige sted lige nu her til, at jeg kan hjælpe dig, men jeg kender en anden, der kan hjælpe dig. Eller gør, at du kan se, at shit mand, du er perfekt match, jeg er 100% sikker på at hjælpe dig, jeg glæder mig til at snakke med dig på tirsdag. Jamen det gør bare, at dine kunder får en helt anden fornemmelse og følelse for dig, at hey, han prøver faktisk på at hjælpe mig. Han prøver på at gøre det bedste, han kan for at hjælpe mig derhen, hvor han gerne vil. Og på den måde, så ved du, at de har penge. Du ved, at de er klar til at købe, og du ved, at det er en perfekt kunde for dig, fordi du forstår deres situation, du forstår, hvorfor de gerne vil have deres hjælp, og det er ikke bare en kunde, der bliver et svært samarbejde. Det bliver en kunde, der kommer til at være et langt samarbejde, fordi du gider ikke have, at dine kunder kun køber én gang for dig. Du vil gerne have en så lang livstid på dine kunder som muligt, så måske de køber 3, 4, 5 gange for dig. Og hvordan sikrer vi det? Det vil sikre, at vi kan levere en service for dem, vi faktisk kan hjælpe. Og vi sikrer os, at det er en kunde, vi faktisk kan snakke med og samarbejde. Og helt ærligt, hvis du stadigvæk ser med, jamen, så skriv til mig på Instagram. Og det er ikke fordi, jeg prøver at sælge dig noget som helst, men fordi jeg vil gerne se, om du har potentiale til at kunne opbygge et økosystem, der faktisk kan hjælpe dig ud af den her situation, i stedet for at du sidder i endeløs salgskald hver evig eneste dag, bruger rigtig, rigtig mange penge på annoncer. Ikke for at sige, at du slet ikke skal bruge penge på annoncer, det er rigtig, rigtig godt at gøre. Jamen, måske du kan gøre, så du kan komme ud af den her situation. Måske du kan bruge mere tid med din familie. Måske du kan gøre noget andet, end at sidde i tusindvis af møder hver eneste dag, med folk, du potentielt set ikke ved, om du kan hjælpe, før de kommer på kaldet. Jamen, så skriv til mig. Og hvis du ikke gør, helt fair. Til sidst, jamen, så vil jeg sige tak, fordi du tog med, og jeg glæder mig til at høre fra dig.